Runden er slut, og anden er spist. Gaverne er åbne, og træet er vist. Tak for, at du valgte at donere med hjertet. Så sørger vi for, at træet er væk. Vi har hentet mere end 60 træer i dag. Mere end 60 træer er hentet rundt omkring i Næstved i digterkvarteret, og vi har hentet mere end 20 træer i byen. Og der pantes på livet løs her. Team Rønge blev ud og samle juletræer. Husk, alt er til godt formål. Gør det godt, Pia. Men vi sætter pris på, at I har lyst til at donere til os. Tak skal I have. Tak til støtten. Ja, så er der pant. Det er sat i orden. Det kører vi lige her. Ja, tænk. Vi henter 50 juletræer, og nu er vi på vej med sidste læs på genbrugspladsen, så der kan heller ikke være flere. Så nu stopper vi for i dag. Tak for jeres donation. Det var rigtig lækkert. Godt, så er vi faktisk ved at være færdige. Vi er kørt rundt nu her. Vi mangler lige træ ude i Valdensved for at gøre det helt resolut. Men så har vi også hentet 34 træer. Så det har været en fin tur. Hele bagsmækken den er fyldt med pant. Så en rigtig god dag her. Dygtig! Så er vi nået til vejs ende. Det sidste læs juletræer er ved at blive afleveret på genbrugspladsen i Hornum. Det er som sædvanlig kvinden, der slaver. Vi har fået lavet en god arbejdsfordeling her. Jeg er også ved at være træt af at køre. Vi er så spændt op til at hente juletræer for Team Rynkeby. Og vi glæder os til at hente hver et og håber på, at I gentegner sponsorat til næste år. For nu, over and out. Så skal I bare se her, så er den gode Jakob Krakgaard i gang. Og han er noget nær verdensmester i at pante. Nu stod hver en krone, som vi får ind via panten her. Den sender vi videre til Team Rynkeby Storstrøm, som støtter Børnecancerfonden og Børnelungefonden. Fantastisk stykke arbejde, som Jakob Krakgaard her han udfører. Tusind tak til alle jer, der har doneret pant, der har doneret juletræer. Pengene går det helt rigtige sted. Tak for støtten til Team Rynkeby Storstrøm, og husk, vi kommer meget gerne igen næste år. Godt nytår!